Hej, jeg er Henrik fra Movie.dk. Jeg vil her vise dig mit 3D-opvarmningsprogram. Det her opvarmningsprogram det er sammensat sådan, at det kan bruges perfekt til alle former for opvarmning, eller opvarmning til alle former for sport eller aktivitet. Enten det er en decideret sportsaktivitet, du dyrker, eller det er en styrketræning. Jeg skal gerne en løbetur, kan du også bruge det her program inden. Programmet har tre helt store fordele. Det ene det er selvfølgelig, at vi får varme kroppen op. Det næste det er, at øvelserne er sammensat sådan, at det hjælper dig til at øge din bevægelighed og fleksibilitet. Og den sidste ting, det er, at allerede under opvarmningen her, vil du også begynde at arbejde med din styrke og egentlig bygge styrke også. Så lad os komme i gang med selve programmet. Jeg bruger her en håndvægt, og i virkeligheden er det ikke nødvendigt at have vægt med. Så hvis ikke du har håndvægt, så kan du bare lære dig udelukkende med din egen kropsvægt. Eller en 1,5 liters vandflaske fyldt op, kan du også bruge som en lille modstand. Jeg starter stående her, sådan let bredstående med ret ryg og en god kropsholdning. Og så løfter jeg vægt op her foran mig. Jeg strakte armen op og ned her. Stille og rolige bevægelser, kontrollerede bevægelser. Og kommer op og får et godt stræk herop og stille og roligt ned igen. Jeg laver 10 gentagelser her, inden jeg går videre til den næste øvelse. Her kommer jeg ud i sådan en rimelig bredstående position. Jeg lægger vægten over på det ene ben, højre ben her til at starte med. Ret ryg, god kropsholdning. Vægten ned langs højre ben her, samme ben som jeg har vægten på. Så laver jeg et vægtskift samtidig med, at jeg laver et skift her med armene, håndvægtene. Så vægten fra ben til ben, ret ryg, og kører den her op og ned. Og igen med eller uden håndvægt, det bestemmer du selv. Der kommer selvfølgelig en smule mere intensitet på med håndvægtene her. 10 gange, inden jeg skifter til modsat. Starter herover, vægten over på benet, laver vægtskiftet til modsat ben. Og kører her 10 gange også. Den næste øvelse, det er en rotation. Der kommer jeg ud let bredstående, armene ud i strakt her foran mig. Så roterer jeg til den ene side og til den anden side. Her. Det vi skal have fokus på i rotationen her, det er virkelig at rotere ind omkring maven og ryggen. Ikke så meget bare i skulderledene, men få maven og ryggen med. Og vi må godt have et lille løft på her med benene, så vi kommer ind i en rigtig god rotation. Vi går videre til squat press. Det går vi ned i squat position eller en dyb benbøjning her nedefra. Kommer op og presser vægten op over hovedet. Ned igen. Her. Op. Der. Igen 10 gange. Den sidste øvelse kan vi lægge vægten fra os. Vi skal ned og lave en armbøjning kombineret med en rotation. Det ser sådan her ud. Vi starter her som en normal armbøjning. Kører ned, kommer op og roterer op her. Op og kig efter hånden, efter armen. Tilbage ned, armbøjning igen og modsat. Er det lidt udfordrende her at lave armbøjninger på normal vis, så går vi ned og laver dem på knæene. Sørg for at have strak krop, position her, så hedder det armbøjning. Op på tæerne, rotere, derop og kig ned på knæ igen, armbøjning, op på tæerne og der. Den her, der laver vi 10 gentagelser i alt, 5 gange til hver side. Ellers
som udgangspunkt 10 gentagelser i hver øvelse. Den her, hvor vi roterer 10 gange til hver side. Og kører programmet igennem 1, 2 eller 3 gange, afhængig af hvor meget tid du har, hvor træning du er. Og så tager den derfra.